Nu følger der en gennemgang af inventaret i Sankt Olaj Kirke her i Hjørring. Og vi begynder oppe i koret, hvor vi ser kirkens alter. Bag det gamle træpanel gemmer sig det gamle stenalter fra middelalderen. Altertavlen er fra ca. 1600 og sandsynligvis skåret af Niels Ibsen, der var en kendt snedker og billedskærer her i Hjørring i begyndelsen af 1600-tallet. Malerierne, vi ser på altertavlen, er fra 1700-tallet, og det er jo, som man kan se, en fløjaltertavle. Hvis vi nu begynder med billedet over til venstre, så ser vi der Maria bebudelse. Ærkeenglen Gabriel fortæller Maria, at hun skal føde Jesus barn. Går vi så over til højre, den højre fløj, så ser vi der fødslen i stalden i Bethlehem. Det store midterbillede forestiller nadveren, altså Jesu sidste måltid, sammen med sine disciple. På alterfoden, altertavlens fod, der også hedder predellaen, der ser man til venstre et lille billede, der forestiller korsfæstelsen, og til højre ser man et billede af opstandelsen. På alteret står der 2 sengotiske malmstager. Det vil sige, at de er fra perioden fra 1500 til 1550. Så har vi kalken, disken og oblatdisken er fra vores århundrede, og de er i tretårnet sølv. Vinkanden bærer årstallet 1974. Desuden hører der til kirken 120 særkalke, der er i sølvplet. Døbefonden er en sandstensdøbefond fra omkring år 1900. Som en sidebemærkning, den gamle døbefond, den middelalderlige døbefond, der er en Gotlands sandstensfond, opbevares i Nationalmuseet i en special samling derovre. Dåbsfadet. Dåbsfadet er fra omkring 1600. Og så har kirken dåbskanden er af tin og er fra omkring 1700-tallet. Prædikestolen er skåret i 1604 af før nævnte Niels Ibsen. Det er også angivet på prædikestolen, men der har man hans latiniserede navn, Nicolaus Jacobi. Navnet Niels Ibsen finder man på prædikestolen i Sankt Hans Kirke. Til venstre for prædikestolen har vi et lille lueforgyldt kors. Det er fremstillet af guld- og sølvsmed Bent Exner i Rødhus, og det blev skænket til kirken af håndværkerne, der var med til at restaurere kirken fra 1965 til 66. Til venstre for korbuen ser man kirkens krucifiks. Ifølge Trapp Danmark skulle krucifixet være fra omkring 1275, men med undersøgelser under restaureringen fastslog arkitekt Edvard Thomsen, at det er af nyere dato, sandsynligvis fremstillet omkring 1860. Billedet på kirkens nordvæg forestiller Nikodemus i samtale med Jesus. Det er malet i 1904 af kirkemaleren Axel Hou. Og indtil 1976 var det anbragt på alteret og var altså altertavlen her i kirken. Ved restaureringen af kirken i 1965-66 bibeholdt man de 4 smukke gamle nummertavler. Stoleværket, vi kan også sige kirkebænkene, går tilbage til restaureringen i 1965-66. De er lavet i lys eg, og de er fremstillet på et kendt værksted her i Hjørring, nemlig snedkermester Poul Svendsted værksted. Lysestagerne, som sad på det gamle stoleværk, er overført til det nye.
Orgelet er fra 1972, og det er fremstillet af orgelbygger Bruno Christensen og har 14 stemmer. I selve kirkerummet er der 9 lampetter. I koret er der en 3-armet lampet, der bærer årstallet 1928. Oppe ved orgelet hænger der 2 enarmede lampetter. I kirken er der 3 lysekroner. Den lille lysekrone oppe i koret er skænket af Martha Sofie Larsen til minde om hendes forældre Jakob og Dorothea Larsen. Og den er givet til kirken i 1957. Den lysekrone, vi nu ser, er skænket til kirken i 1927 af venner af Sankt Olaj-kirken. Kronen nærmest indgangsdøren er skænket til kirken i 1927 af grosserer Otto Jacobsen Jørgen. Til højre for indgangsdøren ser man kirkens gamle fattigblok. Og til venstre man en gammel indsamlingsbøsse, der bærer inskriptionen De fattiges bøsse. Hermed har vi afsluttet beskrivelsen af inventaret i Sankt Olaj Kirke.